Hej, jeg hedder Jakob, og nu vil vi lave en hjælpevideo, så man selv kan lære, hvordan man springer og hopper og stejler, og hvad fanden man nu vil lave. Ja, på løbehjul. Nu vil min ven lige demonstrere. Hvad skal jeg demonstrere? At hoppe. At hoppe? Ja. Først, så gør du sådan her. Ja, du kører først. Og så gør hoppe. Ja, okay, jeg lader den på. Sådan her. Ja. Og hvis man skal starte, så er det vægten, der skal hernede. Så man kan gøre sådan. Men ikke for meget vægt. Nej, det har han lige prøvet ham, Jakob. Det har jeg prøvet. Ja. Men, ja. Skal jeg vise noget? Ja, det må du gerne. Ja. Au, for satan. Så kører man her. Så når man står, så man det her, så kører man. Du kan bruge det her. Det der, det var stejl-hop. Men hvis du vil stejle front, altså frontstejl, så kører du. Og så din fod så langt hen du kan. Når du skal springe. Og så får du lige, du springer, og så bare op foran. Men du skal passe på med at ikke få for meget væk front, og så falder du en kode, der ikke er rigtig afslags. Ja, det, jeg siger det sådan, jeg har prøvet. Og Funny jump. style spring. Det er altså funny jump. Så funny jump. Ja. Ja. Er der mere, vi skal vise i den nye video? Tror jeg ikke. Nej. Jeg tror, det var det. Men ja, Men, husk. Vi laver flere videoer. Det er bare ikke altid, der kommer nogen ud. Nej. Men, Også det her, det skal du lave ved de fleste ting, den har stillet. Og det Ja. kommer an på, om du... Ja. Min ven, han er højrehåndet. Men han kører sjovt nok sådan her. Og jeg er højrehåndet, og jeg kører sådan her. nej, jeg kører sgu da også det samme som dig, gør jeg ikke? Nej. Nej, du kører sådan her. Nå ja. For fanden. Det kan også være. Det er faktisk rigtigt. Ja. Men hvis du er venstrehåndet, som jeg ikke er, så skal din venstre fod sidde på. Hvis du er højrehåndet, så skal din højre fod sidde på. Ja.